gør man stadig med et brag. Selvom man er professionel fodboldspiller, så nytår, det sker en gang om året, og det ligger i vores ferie. Så den får en over hatten, og så er man klar igen til opstart kort efter. Jeg har altid taget et glas champagne kl. 12 og hoppet ind i det nye år for en stol. Og det er noget, jeg altid har gjort som tradition med min mor, så det er sådan nogle ting, hvor man holder fast i. Jamen, jeg tror ikke, jeg fejrer den så meget anderledes end så mange andre. Får noget god mad, og hygger med nogle gode venner, og så får man et glas champagne og lidt god vin, når man nærmer sig kl. 12. Jo. Nu spiller jeg udlandet, og jeg tror, vi har kamp allerede den 3. eller 4. januar, så bliver det nok mere stille og roligt. Altså det skal ikke fejres helt vildt. Det bliver også bare stille og roligt derhjemme med noget mad. God mad. I år, der er sammen med min dreng, så hopper jeg ind i det nye år sammen med ham, tror jeg, hvis jeg kan få mig op i sengen. Og så ellers ikke andet end nu har vi jo juleferie, så det bliver dejligt. Jeg havde sidste år en masse drenge på over til middag, og You Supporten var blandt andet med, så må ikke det bliver noget i samme stil i år. Det er jo der, hvor man sådan mindes det år, der er gået, og skyder et nytår ind, og det synes jeg er en meget god tradition, og så synes jeg, det er hyggeligt at bruge noget tid sammen med nogle gode venner. Det er jo ikke sådan, så tit, man lige har mulighed for det. Ofte så er vi jo godt beskæftiget i de weekender, hvor ens venner jo heller sig fri, så en hyggelig aften. Jeg har altid holdt meget af nytårsaften. Der er mange, der siger, at den skuffer hver år, men jeg har haft en masse gode nytårsaftener, og det håber jeg også, jeg får i fremtiden.